At være med i Rotary, det er en fantastisk mulighed for at komme tæt på mange mennesker rundt i hele verden, både lokalt og globalt. Og være med til at hjælpe i en lille landsby i Uganda, vi gør en forskel i hverdagen. Rotary-møderne, det giver også en mulighed for at netværke med mange mennesker fra forskellige industrier, og det giver en god indsigt i andres arbejde og hvordan deres virksomheder drives. Så er klokken 10 minutter i 6. Jeg vil ind til Rotary-møde